Hej venner, og hjertelig velkommen tilbage til en ny YouTube-video. Jeg har lige nu mit pokerfjæs på, fordi at jeg må ikke grine i denne her video. Jeg udfordrer dig til at gøre det samme, og hvis vi griner, så skal vi replay denne her video. Eller det skal jeg, du kan ikke. Jeg griner ikke, fordi de her banditter har skrevet på overskriften, at det er en impossible challenge. Og jeg tror ikke på, at der er noget, der er impossible. Det eneste, jeg tror, der er umuligt. Jeg tror ikke, der er noget, der er umuligt, så lad os bare komme direkte ind til videoen. Vi begynder videoen. Og 3, 2, 1. Så dejlig og smuk op i et leksikon, så finder du ingen andre end Anne Arson. Drop dine planer og hold et YouTube-marathon. Du kigger nu på Anne Arson. Have you ever had those days when your hair... Kylie, what are you doing? Oh. Aw, good night, girls. Good night, Mosh! Oh, girls, I forgot. Ten people died in the Bronx last night due to a fire that killed 10 people in the Bronx last night during a fire. Following fat people. Alright! Enough! Stop it! And I need you. And I miss you. Det var ikke sjovt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har det som om, at jeg ikke må snakke. Selvfølgelig må jeg snakke i den her video. Jeg sidder bare sådan helt stone face. Men det er fordi, at jeg sådan... Jeg skal være i den her stone face, okay? Don't judge me. She wasn't ready! Jiggle, wiggle, wiggle! What the fuck are you doing? Tickling your neck! Do you know the fuck I am? No. I'll fucking cut you in a minute if you're not fucking careful. And get the fuck out of here. Okay, mate, see you later. Bye. Det er det fedeste, jeg nogensinde har set. Grinte jeg lige der? Var det et grin? Det der, hvor jeg sagde. It was at this moment that she knew she fucked up. Var det et grin? Det var ikke med vilje. Det var ikke sådan et grin. Det var bare, altså, jeg grinte af mig selv. Jeg kan dykke videoen. For egentlig altså. Have you ever had those days when your hair... Kylie, what are you doing? Oh. Aw, good night, girls. Good night, Mosh! Oh, girls, I forgot. Ten people died in the Bronx last night due to a fire that killed 10 people in the Bronx last night during a fire. Jeg forstår ikke, hvad der skulle være sjovt ved det. Jeg forstår det ikke. Alright! Enough! Stop it! And I need you. And I miss you. Den er ikke sjov. Hvorfor siger de, at det her er en impossible challenge? Det er jo ikke engang, altså... Jeg griner mig selv før, okay? She wasn't ready! Jiggle, wiggle, wiggle! What the fuck are you doing? Tickling your neck! Do you know the fuck I am? No. I'll fucking cut you in a minute if you're not fucking careful. And get the fuck out of here. Okay, mate, see you later. Bye. Vi har set dem. Det er jo ikke sjovt, fordi vi har set alle dem her. Hvornår blev den her lavet? Sidste år, okay. Oh, Grime, you gotta get out of the car. Why? There's a weight limit. Do I fucking look 4 times to you, you dickhead? Oh my goodness, look at her boo-boo. Oh, Levi. Bad, huh? Oh. Oh, you are such a sweetheart, Levi. Oh. Bruh.
Challenge time. Yo, Lance, you think I get this egg in that jar without a... The David Dobrik! Han er min yndlingsyoutuber. Cracking? No. Guess you were right. Stop crying. Oh my god, tænkte jeg grinte af den, og ikke engang i den af David Dobrik. Anna, hvad er der galt med dig? Starter forfra igen. Hvorfor gør jeg det her mod mig selv? Have you ever had those days when your hair... Kylie, what are you doing? Oh. Aw, good night, girls. Good night, Mars! Oh, girls, I forgot. Hørte I den ene pige, der grinede helt til sidst? Jeg har først lige lagt mærke til det nu. Det var meget sjovt. Men jeg grinede. Jeg smiler bare. Det må man godt. 10 people died in the Bronx last night due to a fire that killed 10 people in the Bronx last night during a fire. Following fat people. Alright! Enough! Stop it! Hvorfor bliver det sværere nu? Jeg har lyst til at grine alt nu. Mig og mit pokerfjes, det er helt væk nu. Den der var overhovedet ikke sjov. Den der var sjov, hvis der var lyd på. Lyd ødelægger det hele. Nej, okay. Men grinte jeg lige der? Altså, jeg smilte bare, så sagde jeg... Det gør sådan... Det må man godt, det er ikke at grine. Nej, omvendt. Jeg grinte. Det var en fra min side, fordi det der, det var et grin. Det kunne vi alle høre. Så på grund af min så er den første, der går ind og følger mig på Instagram, efter jeg har lagt den her video op, får et follow tilbage. Jeg unfollower nok efter en måned eller en uge eller sådan noget, men I får et follow i hvert fald noget tid, så hop ind og følg mig på Instagram. Jeg skal nok kigge der, undskyld. Jeg glemte, at jeg kunne kigge væk. Jeg kommer til at dø så meget, når det er, at jeg ser den der David Dobrik igen, fordi jeg fokuserede ikke ordentligt, og nu kommer jeg til at fokusere, og så kommer jeg til at grine. Brr. Ja, vi fatter det, hans læber er store opad. Challenge time. Yo, Lance, you think I get this egg in that jar without a cracking? No. Guess you were right. Stop crying. 17:30 when your hair... Kylie, what are you doing? Jeg har ikke tid til det her. Jeg har nået 3 minutter. Challenge. Nå, så det vil sige, at jeg starter hele vejen forfra. Ja. Have you ever had those days when your hair... Jeg griner ikke mere. What? Got it! Do you like being in the front seat? Yeah.
Ah, bye, stop, bye, stop. Whoa! Shit! Fuck! Ah, it's hot! Oh. You guys get up, the house is on fire! The house is on fire! Come on, I'm kidding! Yeah. Breakfast time out this thing. Hey, what a breakfast that, boo? Nej, nej, det var bare et lille grin. Det kan ligge næsten der. Jeg er næsten færdig. No. Jeg var der næsten. Jeg var der næsten. Jeg havde glemt det, okay? Have you ever had those days when your hair... You guys get up, the house is on fire! The house is on fire! Come on, I'm kidding! Yeah. Breakfast time out this thing. Hey, what a breakfast that, boo? For CSMC, I did not deserve that. I really did. Oh my god. Hey guys, I just want to introduce you to my sister. Hi. No one cares! Hey, you forgot something. These nuts. Oh my baby. Hello. Hun falder tre tynde. Damn. Jeg kan godt klare den. Jeg mangler det endnu. Kom så, Anne. Kom så. Og ja, den kat der er modbydelig. Og nu falder den ned i hans hoved. Der, vi alle sammen har set. Jeg gjorde det! Efter 500 forsøg, men jeg gjorde det! Hvad siger så? Jeg er stolt, okay? Lad være med at dømme mig. Jeg håber, I kunne lide den her video. Jeg håber, at I klarer det bedre end mig. Jeg tror, jeg er død alt for mange gange. Det burde jeg ikke have gjort. Men jeg håber, at I kunne lide videoen. Og hvis I kunne synes, det giv den et like. Og hvis I gerne vil have en part 2 og sådan nogle her slags, så... gider ikke at gøre det mere, men du kan selv prøve, og der er sikkert mange derude, og det er ikke sjovt, okay? Især når man filmer, og der er bevis på, og sådan noget, så... Men... ha' det pisse fedt og amazing alle sammen. Husk at subscribe, hvis du er ny, og så hej hej!